sokken har du været på i dag? Hvad? Jamen, jeg tænkte på, om vi ikke kunne... Hej, skat! Hvad fanden er det for et tørklæde, mand? Er det din mormor, så hvad? Er du gang i, mand? Står du lige på min dame, eller hvad? Hold nu kæft. Utroligt, mand. Der er kraft nu, der tager mit klart, mand. Jamen, hvor var den? Den var lige her. Det er da kraft, det bliver lort, mand. Hej. Nå, hej. Kan jeg køre med dig hjem? Nej, du... Nej, min knaller er kraften væk, mand. Der er nogen, der har nakket min knaller. Jamen, har vi så ikke nogen aftale, jeg? Nej, du må sgu finde noget at lave. Jeg skal finde den knaller. Okay. Ja. Ja, vi skrider. Ja, vi gør kraft, det er, mand. Hvis det er, så må du godt se min Lego-samling. Seriøst? Ej, selvfølgelig ikke. Nå, okay. Jeg har ikke andet at lave alligevel. Så. Fedt. Så ses vi vel bare senere? Ja. Okay. Jamen, farvel. Hej. Hvad så? Ikke det store. Skal vi se en film? Det kan vi godt. Har du set den her? Ja, men altså, vi kan godt se den igen. Den var ret god. Har du hørt en hemmelighed? Ja. Jeg får altid ære meget lyst til boller og kaj, når jeg ser den der. Jeg har stadig ikke set din Lego-samling endnu. Mark, jeg kigger i værkstedet. Hvad fanden er der, vi klarer der, mand? Hvad snakker du om? Jeg skulle da ikke taget, mand. Tror du om mig? Fucking døren, du er kraftig med. Tag nu, du skal... Jeg gjorde det for din skyld, Anna. Anna, kom nu! Hop op. Hvad laver du? Sæt dig nu op. Ja. Ja, tak for. Nej. Hvad er du gang i? Sæt dig nu op. Jeg bliver her. Bliver her? Det kan du sgu da ikke mene, mand. Jo, bare skid. Fuck dig, mand. Ja. Jeg har jo ikke set din Lego-samling endnu.